I dette praktiske eksempel vil vi vise dig, hvordan du får adgang til en hjælpevideo om parkeringsafstandskontrollen i genvejsmenuen. Vælg domænet Vehicle Køretøj i hovedmenuen. Vælg Contextual Menu Genvejsmenu. Vælg About om for at se videoen, der introducerer brugen af funktionen parkeringsafstandskontrol. Push the button to activate Easy Park Assist. Select one side.